vi skal afsted, min ven. Vennerne venter derude på os. Lad lektierne ligge og slumre for nu. Det er tid igen. Tasken er klar, verden er vores. Så det er frem, FDF'er. Vi skal ud på eventyr. Møde venner, lave båd. Danse rundt i nye byer. Og hvor vi kommer hen, det gør ingenting, når du er med. Livet det leves med stil, det er fedt, min ven. Både de store og små har det godt. Hvor længe har I været til FDF? Sådan cirka et halvt år. Ja. Jeg er gået til de 2 år. Det har jeg også. Jeg har været FDF'er i 9 år. Hvorfor er du FDF'er? Jamen, det er sjovt at være med til. Man møder en masse fede mennesker og sjove mennesker, og har det sjovt og hyggeligt på mange forskellige måder, med både store og små. Og Fordi min storebror var det, og han får en hel masse seje oplevelser, så det vil jeg opprøve. Jeg var det fordi, at nogle drenge fra min klasse, de har svaret, så havde jeg også lyst til at gå til. Fordi det er sjovt med alle de der leger der. Og det er fordi, at, det er, at man lærer alle de der knop til FDF. Hvad står FDF for? Frivillige drenge- og pigeforbund. Det står for Frivilligt drenge- og pigeforbund.